Og i dag starter dagen selvfølgelig med, det er dag 2, og gå hen og finde noget plaster til min tog. Fuck noget lort. Det er noget lort, når det er foden, det går ud over. Når jeg nu går. Det er noget rigtig lort. Men de skal da ikke snydes. Lige lidt billig frugt. Det er ret fedt. Man er værd at køre op på fortoget. Det er... Så er der jetski ude i horisonten. Det er ikke ret misundelsesværdigt, fordi her er så kun cirka 30 grader. Det er jo væmmeligt. Det her er der jo ikke nogen, der kan lide, at... Men ja, jeg må hen og sidde lidt ned og få noget sol på min fucking ryg. D-vitaminer. Altså, det er jo lige før det er væmmeligt det her, ikke? Der var noget farmacy der. Det var måske svært at se i nat, men det var sgu meget grønt. Det er fedt. Og der er lidt yoga, hvis du har lyst. Der er lige en boksebold. What's not to like? Andet end der er lidt langt op til værelset. Jeg kunne lege en villa til op til 17 personer. 7.000 i døgnet. Så vidt jeg kunne se. Eller var det kun 3,5? Det... Jeg synes det var 7. Men det er altså også billigt for 17 personer. Til dem, der ikke har været i Asien, så skal jeg lige vise jer en sjov ting. Eller 2 sjove ting. Sjov ting nummer... Det er noget med badeværelset at gøre, det her. Sjov ting nummer 1 er deres toiletter. Derhjemme, der har vi ikke ret meget vand i kummen. Her har de enormt meget vand i kummen. Men jeg ved sgu ikke, om man kan se det. En anden sjov ting, det er, at de fleste steder er der det her. Det hedder en bombgun. En numsepistol. Og det er faktisk en ret fed ting, afhængig af hvor følsom røv man har. Men så kan du gøre dig ordentligt rent, du. Have a nice time. Sådan. Så er der buset et håndbåren bidet. Og har man en sart røv, så er der stor forskel på dem. Nogle sprøjter meget, nogle sprøjter lidt. Og jeg skal lige sige, Filippinerne, de tørrer sig ikke. De tager bare bukser på. De har heller ikke noget papir. Det er ikke en common thing i store dele af Asien. Men jeg har ikke været på et hotel nu, hvor jeg har været toiletpapir. Men det er også divergerende. Meget forskellige kvalitet. Noget er sgu så smalt, så man kan næsten ikke få det ud af
numsen. Og her der er jeg heldig. Det er god kvalitet. Det er en vigtig ting jo, altså. Nå, det var bare lige en sidebemærkning. Nu skal vi ud i verden. Jeg har fået internet og fået uploadet en video og sådan, så nu går vi ud i den store verden. Det er jo fedt vejr. I kan lige få det her. Jeg gider ikke lukke døren. Jo, nej, jeg har lukket døren. Men så vejret fejler ikke rigtig noget, vel? Så sådan. See you. Jeg ved ikke, med solen i ryggen, så var det tid til at få lidt sun treatment på min PSO-ryg. Nu skal lad os nu se, hvor lang tid jeg holder. Jeg har lige hentet en kokosnut smoothie, fordi bare det at gå herned, det var det er virkelig hot i dag, og solen er rimelig fremme. Det er meget sjovt, der er sådan en dis. Det fik jeg så at vide forleden dag, at grunden til at jeg har været så diset, også når jeg tog videoer fra Pattaya, det er fordi de har brændt grismarker af. Okay. Så ved vi jo, så kan vi godt forstå det. Men generelt så er luftkvaliteten under middel. Det er jo rigtig godt, når man er ko. Men ellers, så er der ikke noget udsæt. Jeg ved ikke, jeg har ikke nogen ringelse om, hvad temperaturen er. Det kan vi da finde ud af. Hvis jeg kan få min fucking tommelfinger til at ramme telefonen. Lad os se. Det er jo ingenting. Det er det rene vand. Og kun 32 grader. Altså, jeg ved ikke, om man kan få lov at se det. Det er jo ingenting. Der står han med også varmt. Det skulle jeg da lige at sige. Så kan jeg bedre forstå det. Nu har det været lidt køligere de andre dage. Og lidt køligere. Det er ikke under 28. Så jeg tror det var 28 i går aftes. Sorry. Og det var ganske fint at blæse lidt. Det er også meget rart. Og jeg har fået passwordet, så jeg har fået uploadet nogle flere videoer. Det er jo ikke fordi internettet her er hurtigt. Meget sjovt i lobbyen, der er det næsten 150-170 megabit. Ude på værelset, der er det godt, hvis man får 5. Men okay, altså, hvad fanden. Hente noget mail og se lidt smule YouTube, det er jo godt nok. Men de er lang tid om at komme op, de der fucking videoer. Nå, men I kan da lige få en ny også igen. Jeg tror, jeg har fået et, men så kan I få et til, mens jeg alligevel sidder og keder mig. Det derhenne, det er Fish Market. Der kan du købe alle de fisk, du vil. Måske noget for Ole. Who knows? Som er glad for fisk. Jeg er ikke synderlig fiskeglad, det må jeg nok sige. Og så er det jo rigtig godt at være sådan et sted her, fordi der er faktisk rimelig mange fiskesteder. Og man kan købe rigtig meget grillet fisk. Og rimelig mange store hoteller, men det er jo klart. Og det der, det er mod Pattaya. Og der er så lige til dem, der ikke ved det, en bananbåd. Og så er der selvfølgelig de sædvanlige vandskuldre, som folk crasher på og alt muligt. Very funny. Men sådan er det. Nu er jeg godt nok en tøvestræk. Men helt ærligt,
Jeg ville godt nok pisse i bukserne, hvis jeg skulle have en lejlighed eller bo. Helt deroppe. Wow, det er satme højt. Jeg ved ikke, om jeg har en fornemmelse af. Det er meget, den kan stå helt alene. Men okay. Jeg er altså også en tøfter. Det vil jeg have sagt. Jeg er ikke bange for at indrømme det. Og så er pigehåndbold, det er lidt interessant. De skulle få tag som en hel forretning, drevet af en scooter. Den er godt nok stor. Forretningen altså. Og scooteren er lille. Sådan. Så gør vi det her. Fedt. Det vil være noget af alene måske. Så er det Duncan Jumchin Beach. Og jeg er nået ned til. Det er Beachfront Resort. Okay, det er godt nok stort. Det ser meget hyggeligt ud, ikke? Altså hvis man er til lidt strand og sådan. Det er vi jo nogen, der er. Altså det der inde til venstre, det var Common Parasoller. Det er en til højre, det fortsætter at se det ud til. Meget sjovt. Se, det her, det er jo også Thailand. Lidt udenfor alt. Parkinghouse, det der. Men okay, hvor fanden skulle de også parkere, hvis der skal bo så mange mennesker? 6 kilometer gåtur. Jeg skal nok lade være at trætte nogen med alt for meget. Men det ser ud til, at der er nogle stande her, hva'? De har alle sammen de der ventilatorer i toppen. Det er sgu meget hyggeligt ud. Den der var noget en gåtur. Men okay. Sådan det. Jeg har jo godt af det. Så endte vi på det her fantastiske marked langt hjemmefra. Og nu vil jeg bestikke noget mad. Jeg har lige fået en coconut shake. Og det var tiltrængt. Det var meget tiltrængt. Men nu sidder vi og venter lidt her. Meget sjovt, vi kan ikke finde ud af at komme med drikkevarerne, som, altså når man har bestilt. Online alle andre steder, så plejer de selv med altid at komme løbende med det. Men det er jo meget sjovt. Jeg holder meget ud af det. Og komme på de her markeder. Så det er jo her, jeg mener, at man får den bedste mad. Og den billigste. Altså, det er vildt. Så lad os nu se.
Jeg tror, jeg købte for... Hvad? Jeg købte for... Jeg fik købt rigeligt for 150 rejer og 50 pomfritter og 100. Det er 200. Og for 100 forårsruller. Så det er vel 200, 300 og så noget at drikke til. Og det blev vist 70. Så det er 370 baht, det er til at overkomme. Altså, man bliver jo ikke flået af at gå ud og spise her, må man nok sige. Når man nu er på ferie, så er det her et af de billigste steder at spise. Vietnam er billigere. Men okay. Der er langt til Vietnam herfra. Jeg kan lige have et by rundt og se, hvor vi sidder. Der er i hvert fald grønt. Og grønt er godt for øjnene. Så kan du lige se rundt her. Meget hyggeligt sted. Vi kan købe en basket, som hun lige har siddet og samlet til dine frugter. Det kan jeg godt forstå, fordi sådan en bøtte der koster 40 baht, og det der koster 50 baht, og de der pillede clementiner koster 40 baht. Altså, mit frugtgen har det, det her det er billigere end noget andet sted. Det første der kom var for 100 baht for årsruller, det skulle meget godt gået. Det her er sådan en fantastisk mad. Pomfritter for årsruller, og så skal jeg også lige have nogle rejer. Det er jo skide havet. De er jo kæmpe store. 150 baht. Ja, det er jo sygt.